engang sådan, at ens tøj bliver enchanted. Okay, så der. Jamen altså, jeg skal lige have lavet... Ja. Sådan. Nu kan du få... Det her kan du ikke gøre på din server. Hvad? Ja, det er jo på din der. Det er kedeligt at se på det. Jamen, hvordan gør du det der? Jeg kan høre, at du skriver et eller andet. Det her armor, jeg har på, ikke også? Jeg har et ansvar fuld af det der. Hvad er det, du skriver? Ja, det skal ikke. Jeg døde. Næsten. Wow, jeg mistede ingen liv. Nej, det kan du ikke. Ikke med de magiske ting, jeg har. Se, / Sådan der. Så skal jeg lave en pickaxe. Jeg vil lige prøve noget. Shoppe. Jonas, jeg har kun 1 liv tilbage. I uge. Stop. Nå, jeg døde. Hvorfor gjorde jeg det? Jeg troede, det kunne holde til alt. Det kan det også. Jamen, jeg mistede det. Små børn kan ikke finde ud af at skrive skråstreg back. Ups. Hvor er du hen? Jeg kommer ind. Nej, den her episode har tænkt, at vi skal lave Hvad? en dås til en bank. Og så kan vi lave en bank. Skal vi lave noget i den her, eller skal vi bare vise det, eller hvad fanden skal vi? Og i første så viser vi bare, hvad fuck vi har lavet. Det Og er så i en næste- lillebrors. Det er noget til en lillebrors ting. Hvor? Den her. Du skal ikke gå ind. Du skal klikke på knappen. Klik på knappen. Hvor er den her? Creeper. Hvor er knappen hen? Nå, der. Så der. Ja. Au. Jeg har ikke lyd på, tror jeg. Prøv at tænde på igen. Igen. Tryk. Spam. Det skal vi virkelig høre det derinde. Jeg går ikke. Hvad? Det lyder dumt. Ja. Woohoo! Og nu vil jeg lige lave en simple redstone. Okay, nu vil jeg lave lidt sjov redstone. Det her redstone, det er sjovt at lave. Jeg laver også redstone. Jamen det her, det er bare sådan en simple en. Vi skal også snart til at stoppe optagelsen. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi optager. Hvor fanden er håndtag? Sticky pinstones. Redstone lampe. Altså det her, det er simpelt. Kan du ikke lige give mig nogle pile? Nå, den kan du selv lave. Jamen kan du ikke lige give mig... Nej. Okay. Og en dispenser, det har jeg også glemt. Bare en dispenser. Fuck, vi bliver rødt af det her. Thank you. Man, min hjælp. Der er også noget, der hedder andet simple redstone. Jeg går lige herovre og laver. What the fuck? Hvorfor fucker det op? Jeg trykker lige på den også. Sådan fucker det op.
Andreas. 3 spil til 3. Den laver du den her. Hvad er det for en, du snakker om? Hvad er det for en, du snakker om? Hvad for en er mit Pro Redstone? Så her. Er I klar? Er I klar? Bam, bam, bam. Kom, Andreas, så siger vi. Men jeg skal lige blive ramt af den. Au! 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 Jeg vil slutte! Og kom. Prøv lige komme, Andreas. Hvordan lavede den her? Hvad for noget? Vi tænder den her, ikke også? Hov, du har lavet det forkert. Det der shit passer ikke. Wow, lag. Er der serverlag på det her? Nej, nu lægger jeg ikke nok. Jeg lægger også nok, fordi jeg optager. Det glæder jeg mig til at få min nye computer med 16 RAM. Med hele... Skal man gøre sådan der? Nej, fuck. What the fuck gør det? Hvad fanden laver jeg? Hvordan fanden er det nu? Er det enten den der? Mener det her. Prøv så her. Og så sætter man en blok. Den har fået et her, godt. Så sætter vi lige en blok. Så. Skop fra rette. Det sker der ikke noget med. Sætter vi sådan noget der. Det skal der heller ikke noget. Jeg har noget. Den virker heller ikke. Jeg kan ikke komme til signal i den. Den der burde virke. Hvorfor virker det shit ikke? Den her, så sådan her blå. Der er sådan... Hvorfor kører den din ikke frem og tilbage? Jeg ved ikke. Nu må prøve at lave en lige siden, og se lige igen. Skal jeg lige lave en? Se hvor brug jeg er. Du har vendt repeateren forkert. Jeg kan se, at du har vendt repeateren forkert derovre, mener. Det ligner det der. Ja, det passer. Allerede virker. Se hvor... Det er faktisk ikke det her. Ja, jeg kan ikke engang komme op og flyve. Og jeg kører på 7 fps. Tror jeg det er. Nå, vi står videoen her. Ja, lige her. Ja. Ses YouTube. Andreas B123 signing off. Peace!